Hvad så, Basse? Ja, så op og lægge op på bænken her. Nej, det skal jeg ikke. Jo, det skal fandme nemme op og lægge. Nej, det skal jeg også sige dig. Det er nymal. Ja, ja. Den er sgu da ikke nymal mere. Det var den i går. Nu så op og lægge. Læg med dig. Ja. Hold så. Værsgo. Nå, længere op med dig. Hvad skal jeg briller? Længere op med dig. Her. Det er til næsen. Sådan der. Og det er til ørerne. Værsgo. Der er nogen, der har læst de nye mænd, de ligger på. Ligger. Sådan der. Fint. Det er hvad det er, så der bliver 30. Det er Steffen. Har vi en kniv eller noget? Nej. Du skal bare rive det over. Stærke mand. Du må da holde i luften. Ja, og de smitter også ikke med hans tøj. Det var godt, at han beholdt det tøj på, at det ikke var fint tøj. Ja, læg dig ned. Han tænker bare frivilligt, det er nok ikke. Og en drej bag, så er det bare helt om natteren, ikke? Du får ikke komme, der står lige og blod. Tom, jeg har faktisk opdaget noget smart. Hey, skal vi prøve lige at filme det her? Han kan ikke engang finde ud af at tage ordentligt tøj på, men det er for gammelt. Jamen, der er da ikke en ord med hul, kan vi se. Passer lige til borden. Så. Det er nok være for frem det her. Nej. Nu står der af for dig, altså. Ikke også? Hvem er den næste, bliver 30? Prøv at se mig godt. Det vil jeg fandme bare vise. Er der så en, der giver ret vask? Det kan du selv gøre. Tillykke med fødselsdagen, mit skat. Er du klar? Og har vi en lidt blanding der med noget chili-mærk og noget. Godt så. Kommer vi med til de Jeg henter lige noget cayenne. Skat, det har du ikke gjort ordentligt, det der. Er der nogen, der har tænkt over, at jeg skal have det der af igen? Det var godt, han rejste op, så. Ja, det skal jo bruges det hele. Hold du op. Ja, selvfølgelig også de tæerne. Jeg tænker bare, at man så et nyvalg på bænkebord, det kan også. Ja, Steffen, vi kan også se, hun skal have peber næste gang, hva'? Det kommer jo tilbage, så jeg kan jo lige så godt bare. Ja, jeg skal fandme meget med til de følelser. Hvad så, André? Hvordan smager 2 kilo peber? Ja. Nej, der er jo sgu flere. Ja, der er sgu flere. Scooby-Doo! Where are you? Where are you? Du glæder dig til, du bliver 30, ikke? Så er der mad! Nå, det var helt stegt pattegris, var det ikke? Der var sgu da ikke mere. Er der tømt ud? Det ved jeg sgu ikke. Jeg kan ikke se, hvad fanden der har været. Er det en her glas vand? Tak, så er der italiano. Det er kanon, det der. Det er stærkt. Ja, pussy!